Her er historien om Fritz og Abdul. Det er jo sådan, at Fritz er blevet forelsket i Silke fra klassen og konfronterer sin ven Abdul med problemet. Abdul, jeg vil gerne fortælle noget. Jeg er syg med min Silke. Er noget galt? Er du ikke glad på mine vegne? Jo, jeg er rigtig glad på mine vegne. Dagen efter i skolen beslutter Fritz sig for at spørge Silke, om hun ikke vil med i biografen. Silke, vil du gerne med mig i biografen i aften? Nej, jeg skal til noget familietamtam. Søde ven. Fritz er sønderknust over afslaget fra Silke og beslutter sig derfor at konfrontere Abdul med problemet. Abdul har også noget, han gerne vil fortælle. For helvede, Abdul. Du gad ikke være ude i byen. Det er jeg virkelig ked af, men jeg har faktisk noget, jeg kan sige til dig. Og det er, at jeg er til drenge, og jeg er rigtig bil med dig. Ej, jeg er faktisk også rigtig glad, ikke? Wow. Jeg ved ikke så smart mere. Det er dig og mig nu. Fedt. Abdul og Fritz lever nu lykkeligt sammen, og specielt Fritz er glad for, at han ikke skal spille en person, som han ikke er. Den kære Silke, som er forelsket i Oliver, har indset, at kærligheden ikke altid er lige let, og er glad på hendes nu 2 bøssevenners vegne.